God aften. Og jeg kunne næsten fristes til at sige igen, fordi jeg har været her en gang før. Men måtte så konstatere bagefter, at der ikke var noget lyd på min lille video her. Jeg har nemlig købt en ny mikrofon, og den ser så ikke ud til at virke her på PC'en, desværre. Jeg håber, at der er lyd på nu. Fordi en historie er nogle gange bedst, når man kan høre den. Vi er nået til den 8. december, og dagens historie den stiller et ret godt spørgsmål. Er der vanilje i vaniljekranse? Det kan de sgu da ikke mene, sagde Henrik, mens han stirrede på den programtekst, hans kommunikationschef Ole netop havde præsenteret for ham. Den er god nok, sagde Ole og rystede på hovedet. De sender en hel time på Danmarks Radio på mandag kl. 20. En dokumentar. Henrik læste videre. Et af deres eventlige forbrugerprogrammer. Folk elsker det jo. Ole kiggede sig omkring i det åbne kontorlandskab, hvor decembertravlheden kunne mærkes allerede fra morgenstunden. Kan vi nå at gøre noget? Henrik var færdig med at læse programteksten og sad med armene over kors. Programmet er færdigklippet, men vi kan selvfølgelig gå ud med en udtalelse, både før og efter, hvis du vil have det. Jeg troede sgu det var om sommeren i agurketiden, man skrev sådan noget her. Har de virkelig ikke andet at tage sig til? Folk vil sgu da hellere se Vild med dans, end at høre om smagsstoffer i vaniljekranse. Eller den store bagedyst. Hvad med en ny kagequiz? Henrik prøvede med et lille ironisk grin, men Ole var gravalvorlig. Du ved godt, at det her kan blive en katastrofe for os, ikke? I værste fald skal vi trække hele partiet tilbage. Det kan vi da ikke. Det er jo en sæsonvare. Folk køber vaniljekranse som sindssygt de næste 3 uger, og så er det slut. Kan vi overhovedet nå at få nogle nye hjem? Det må jeg undersøge. Ole scannede fabrikkens hjemmeside for leverancetider, og de var selvfølgelig væsentligt længere end normalt herop til jul. Okay, hvad har de at have det i, spurgte Henrik. Har de ret? Er der ikke bare den mindste lille vaniljerest i vores vaniljekager, så vi kan gå ud med en modhistorie? Niks. Ikke et gram, og det ved du også godt. Aromaen fra vaniljen gør jobbet lige så godt, og derfor valgte vi det. Både salg og marketing var med på det, da vi besluttede det sidste år. Det var du også selv. Og hvad så? Henrik forsøgte sig igen som spøgefugl. En strategi, han tit havde held med, når noget brændte på. Forventer folk måske, at der skal være peber i pebernødder? Eller æbler i æbleskiver? At finsk brød skal komme fra Finland? Eller at superflyers skal flyve? Det må sgu da stoppe det her hysteri. Folk elsker jo vores kager. Problemet er, at de har loven på deres side, indvendte Ole. Hvordan det? Henrik kunne stadigvæk ikke helt se sagens alvor. De havde draget Fødevarestyrelsen ind i sagen, fortsatte Ole. Og så vidt jeg kan læse ud af det her, overvejer fødevareministeren også at gå ind i sagen. Det kan sgu da ikke være deres alvor. Henrik slog med armene. Er der virkelig ikke vigtigere ting at bruge skatteydernes penge på, end at grave i, om vi bruger det ene eller det andet smagstof? Helt ærligt, vi er de mest populære på markedet med vaniljekranse. Inger og jeg æder dem sgu da også hver aften, og ungerne elsker dem. Det er muligt, men det her får du altså svært ved at komme udenom. Ole tog en dyb indånding. Henriks telefon ringede. Hey, det er Niklas fra BT. Jeg ringer for at spørge, om I har en kommentar til, at Danmarks Radio i deres forbrugermagasin på mandag kan afsløre, at der ikke er vanilje i jeres vaniljekranse. Henrik slog en latter op. Hør her, folk elsker vores vaniljekranse, og der er intet ulovligt eller farligt ved dem. Hvad med at kigge herude med en fotograf, så laver vi sgu en lille julefest, men det gløkker sådan. Du kan måske invitere et par kendte med herud. Er det ikke bedre for de blade med en sjov historie end alt det negative lort?
Ole rystede på hovedet og gjorde et tydeligt tegn til, at Henrik skulle aflevere telefonen til ham. Okay, du får lige Ole Guldbrandsen, det er vores kommunikationschef. Men hvis du er frisk på det med kagefesten, så siger du bare til. Hej Niklas, sagde Ole rolig og faldet. Det er rigtigt nok, som det er påpeger, at vores vaniljekranse indeholder aroma fra stoffet vanillin i stedet for vanilje. Men der er intet ulovligt eller farligt ved kagerne, som vores direktør også lige har fortalt dig. Jamen, er vi ikke enige om, at det er et kemisk stof, vedblev Niklas fra BT? Det er korrekt. Der er tale om en kemisk fremstillet vaniljearoma, sagde Ole. Men vi må fastholde, at produktet hverken er farligt eller ulovligt. Så vidt vi er orienteret, fortsatte journalisten utrætteligt, så vil fødevareministeren komme med en udtalelse om, at I har loven imod jer. Prøv lige at høre det klip her. Niklas afspillede en stemme i telefonen, som alvorligt sagde. Hvis produktet hedder vaniljekranse, så forventer folk naturligvis, at det indeholder vanilje, og gør det ikke det, ja, så er produktet ulovligt. Hvad har jeg at sige til det? Niklas begyndte tydeligvis at lugte en god historie til morgendagens avis. Måske kunne han tage forsiden den her gang. Vi har ikke flere kommentarer på nuværende tidspunkt, rundede Ole af. Men I må da forholde jer til, om jeres vaniljekranse er ulovlig eller ej. Skal hele Danmark spise ulovlige julekager her i december? Og hvad bliver det næste? Marcipanbrød uden marcipan? Eller flæskesteg uden flæsk? Som sagt, så har jeg ikke flere kommentarer på nuværende tidspunkt, gentog Ole og lagde røven på. Fandens også. Vi har kun 2 muligheder, tror jeg. Ole så på Henrik med et gravalvorligt blik. Og hvad er det så? Henrik begyndte endelig at forstå sagens alvor. Enten må vi trække produktet tilbage, eller også må vi ændre emballagen og kalde vores vaniljekranse noget andet. Det kan vi sgu da ikke. For det første kan vi ikke nå det, og for det andet, hvad skal de så hedde? Vinterkranse, Lucia-kranse, aromakranse. Vi kan godt nå det, Henrik. Ole havde fundet en leverandør, som kunne levere på kort tid. Vi skal alligevel trække dem tilbage, hvis vi skal ændre emballagen. Og så kan vi lige så godt sende nogle vaniljekranse i handlen, som rent faktisk indeholder vanilje. Men vi skal rykke nu. Og hvad kommer det så til at koste? Det vil du ikke vide. Hvad vil det koste, spørger jeg. Henrik var pludselig blevet meget bestemt i sit tonefald. Ole sukkede. 1,5 million for de 80.000 pakker, vi skal bruge. Måske 1,8. Med ny emballage og det hele. 1,8 millioner. Henrik rejste sig demonstrativt og vandrede frem og tilbage i lokalet. For helvede da også. Vi går totalt i minus, og jeg står lige over for at skulle købe sommerhus. Hvordan tror du, Inge vil tage det? Hun er i forvejen pissesur over, at jeg aldrig er hjemme. Men det bliver endnu dyrere for os at lurepasse, sagde Ole. På den her måde kan vi komme DR i forløbet og gå ud med en pressemeddelelse allerede mandag morgen. Vi tager de gamle pakker retur, og bum, så er vi klar med nye. Og så får vi alligevel den indtjening, vi havde satset på. Måske endda mere, hvis vi er dygtige og kommunikerer godt. Det kan styrke salget med al den PR, vi ender med at få. Henrik kløede sig i håret. Det her var knald eller fald. Med en DR-reportage imod sig ville de være færdige, og det galt måske også hans private økonomi, og i værste fald hans ægteskab. Inge havde ikke forståelse for ret mange flere prøvelser. Nu var hans forretning efter mange års knoklen endelig gik godt. Med den nye investering kunne de nå at redde det meste hjem igen her i julemåneden. Måske endda kom styrket ud på den anden side. Men der var ingen garanti, og i værste fald kunne det hele ende med et kæmpe brag. Hvad skulle han gøre? Telefonen ringede igen. De skævede begge til den, men ingen af dem tog den. Hvad gør vi, Henrik? Nu var det Ole, som rejste sig. Han lænede sig ind over skrivebordet. Kom nu, sig ja. Red os. Henrik tændte en smøg og tog en hurtig beslutning. Fint, det gør vi. Se at få bestilt de nye vaniljekranse og træk de gamle tilbage straks i eftermiddag.
så har de ikke nogen historie. Ha! Godt, Henrik. Nu kan jeg kende dig igen. Ole gav ham high five og gik straks ud for ringen. Den eftermiddag kom der 80.000 pakker vaniljekranse uden vanilje retur fra butikkerne til Henriks firma. Er der nogen, der vil have vaniljekranse med hjem til weekenden? Henrik spankulerede smågrinende gennem det åbne kontorlandskab, mens han placerede den ene bunke vaniljekranse efter den anden i skødet på sine medarbejdere. Selv fyldte han sin store stationcar med alle de vaniljekranse, der kunne være, og det var flere hundrede pakker. Hey Nikolaj og Sebastian, råbte Henrik, da han parkerede sin Volvo foran villaen. Kald alle vejens unger sammen. Nu skal vi sgu have vaniljekransefest. Henrik knappede en stærk juleøl op og åbnede bagagerummet, så det væltede ud med vaniljekranse. Top dollar, far, jublede Nikolaj, og endelig var der noget, der kunne få alle børn i hele villekvarteret til at forlade deres fladskærme. Det væltede ind med juleglade børn, og Henrik delte vaniljekranse ud til højre og venstre, mens de trallede sang. Du skør, råbte Inge i døråbningen, mens hun kastede et forelsket blik på sin ivrige mand. Rygtet spredte sig på de sociale medier, og ungerne strømmede til fra nær og fjern. Aldrig før havde så mange børn været samlet på Henriks villavej. Aldrig før havde nogen af dem fået lov at spise sig propmætte vaniljekranse. Og der var ingen, der spurgte, om de indeholdt vanilje. Det var aftens billede fra livet i december måned. Jeg håber, vi ses igen i morgen.